Vi vil gerne fortælle jer en historie. En historie om en rejse til underverdenen og tilbage. Og vi har lavet et album. Og albummet starter her. Men vi ved ikke, hvor det kom fra. Vi ved bare, at det er her, og at vi nu vil dele det med jer. Albummet handler om mange ting, som sådanne ting ofte gør. Det handler om en ung mand, der kæmper med tilværelsen. Om hans tur op gennem 20'erne, hvor ensomhed, angst, alkohol og søvnløshed har tynget ham. Men også hvor kærlighed, venskab, Gud og idéerne blev fundet på ny. Hvor det at blive voksen er svært. Og hvor ungdommens bekymringsløse tilstand skal forenes med den fremtidige faderrolle, ansvaret og opgøret med substanserne. Den handler måske om noget andet for dig. Men alle de historier, Karl og jeg har fortalt gennem de 6 år, vi har lavet musik, kommer fra et sted. Og hvor er det? Hvor kommer idéerne fra? Det er det, som er blevet dette albums altoverskyggende tematik. Et fundament for den fortsatte søgen efter svaret. Hvor kommer idéerne fra? Vi vil over det næste stykke tid forsøge at sætte jer ind i tankerne bag dette album. Med speaks som denne og små videoer. Det er vigtigt for os trods alt at give jer muligheden for at forstå de til tider abstrakte, religiøse og mytologisk rodfæstede tankestrømme, der ligger bag dette album. Det er hverken essentielt eller for den sags skyld påtvunget at tage del i den indsigt, inden man trykker play på vores album. Men det er nogle tanker, vi gerne vil dele. For hvor kommer idéerne fra? Det er os fortsat et mysterie. Men med dette album gjorde vi et bravt forsøg.